en idé om eksistensen af et højeste væsen, som styrer universet. I dag vil jeg gerne prøve at vise, at Martinus' verdensbillede også kan betragtes som videnskab, og at de to ting ikke behøver at have noget at være stået i modsætning til hinanden, men tværtimod kan gå op i en højere enhed. Og for Martinus personligt, der er hans arbejde, hans verdensbillede, at betragte som videnskab. Man kan nemlig godt definere videnskab, efter min opfattelse, på den måde, at videnskab, det er summen af en eksisterende, ufejlbarlig viden om sammenhængen mellem love og principper i universet. Sidder man inde med en sådan ufejlbarlig viden, ja, så må den pågældende viden repræsentere videnskab. Hvad kan være højere, hvad kan være mere sandt end en sådan ubetvivlig viden? Og på grundlag af sine intuitive evner, er Martinus netop i stand til at opleve livets fundamentale principper og facitter som sådanne uangribelige vidensformer, som for ham absolut er sandhed og ikke kan være andet end sandhed. Og derfor er det helt naturligt for Martinus at sige, at hans verdensbillede er åndsvidenskab, altså at det er videnskab. Men det er for Martinus selv, at dette er tilfældet, og det er på grundlag af Martinus' ganske specielt udviklede intuitive evner, som vi andre jo ikke har del i, og som almindelige videnskabsmænd heller ikke har del i. Derfor må vi andre foruden dette videnskabsbegreb operere med et andet videnskabsbegreb. Og for at forstå det, så vil jeg starte med videnskab i midten af 1800-tallet, som jeg nævnte forleden dag i foredrag. I midten af 1800-tallet, der mente videnskabsmændene, at de var lige ved at have afdækket naturens sidste hemmeligheder. At de i hvert fald havde fundet alle de fundamentale lovmæssigheder, som var tilstrækkeligt til at forklare alle begivenheder i det fysiske univers. Og hvis man dengang havde spurgt en videnskabsmand om, hvad videnskab var, så tror jeg i og for sig, at han ville have defineret videnskab på samme måde, som nu Martinus gør, med at sige, at det er simpelthen summen af en ubetvivlelig viden om sammenhængen mellem livsprocesserne. Men den videre videnskabelige udvikling, den viste, at den definition, den går ikke for almindelige mennesker. Den går ikke for videnskaben, som må arbejde ud fra sine forudsætninger. I det nemlig videnskaben udviklede sin teknik, sine registreringsapparater osv., så viste det sig, at der hele tiden dukkede mange flere problemer op, end man løste problemer. Hver gang man løste et problem, så opstod der mindst 10 nye problemer. Og man blev klar over, at det ikke er tilstrækkeligt blot at affotografere den fysiske verden, og så sætte alle billederne sammen og så sige, det er altså tilværelsen, og det er altså videnskaben, det er sandheden. Det var ikke tilstrækkeligt, til trods for, at man jo efterhånden har fået fotograferingsteknikker på alle mulige planer. Man har stjerneobservatorier, så man kan fotografere stjerneverdenen, hvad der foregår der. Man har fotograferingsteknikker, så man kan fotografere alt, hvad der foregår på jordens overflade. Og man har mikrofotograferingsteknik og elektronmikroskoper, så man kan fotografere de ting, der sker nede i mikrokosmos. Og man kunne måske forestille sig, at det ville være tilstrækkeligt blot at sætte alt det sammen og så sige, jamen, det fungerer sådan og sådan, og den måde, det fungerer på, det er altså selve virkelighed, det er selve sandhed. Men det har vist sig, at det slår ikke til. Det tilfredsstiller ikke nogen videnskabsmand.
den giver ikke tilstrækkelig forklaring på, hvorfor fænomenerne finder sted netop sådan, som de finder sted. Man mangler forklaringer. Det viser sig, når man står over for disse enkelte fysiske begivenheder, der viser det sig, at der så at sige er et tomrum eller et gab imellem de enkelte kendsgerninger. Og det gab, det må forklares. Det har jeg prøvet at illustrere her. Her ser vi en kendsgerning udtrykt ved denne kasse, og der er O skrevet ind i den betyder årsag. Her er en anden kasse med V, og det betyder virkelig. Således kan man jo illustrere livsprocesserne som en lang kæde af årsager og virkninger. Men undersøger man forholdet mellem årsag og virkning nærmere, så viser det sig netop, som jeg har angivet her, at der ligesom er et gab, et tomrum imellem årsag og virkning, som man har behov for at få en nærmere forklaring på. Jeg skal give et eksempel, sådan at det ikke virker mystisk, for det er på ingen måde mystisk. Lad os tage sådan et fænomen, lad os tage vand, og sige, at dette her er vand. Flydende væske vand. Og det vand, det tilsætter vi en eller anden afkølingsfaktor, og så ved vi, at når det kommer under frysepunktet, så bliver det til is. Det vil sige, så bliver det til fast stof. Det var flydende. Vi tilsatte en kuldefaktor, så bliver det til en fast isblok. Men hvorfor gør vi det? Er det en tilstrækkelig forklaring blot at sige, at vi afkøler det? At vi har tilsat en eller anden kuldefaktor? Tænker man nærmere over det, så må man indrømme, nej, det er stadig mystisk. Hvordan kan det gå til, at flydende vand bliver til fast is? Det er blot et eksempel på de tusinder af problemer, som opstår. Man møder problemer, når man studerer den menneskelige hjerne, for eksempel. Den har man jo arbejdet på med en fantastisk indsats i over et halvt hundrede år, og alligevel har man slet ikke klarlagt de processer, der finder sted i hjernen. Og man er nødt til at finde dyberegående forklaringer for at forbinde de enkelte kendsgerninger i hjernen på en eller anden logisk måde. Det samme er tilfældet, hvis man jagter stjerneverdenen og prøver at finde ud af, hvad det er for processer, der finder sted inde i solen. Også der er der huller, man må udfylde med en eller anden forklaring, teoretisk forklaring. Tilsvarende nede i mikrokosmos i atomfysik for eksempel, der taler man jo om teoretisk fysik. Når man bruger udtrykket teoretisk fysik, teoretisk, så er det netop fordi, at det viser, at det ikke er nok bare at fotografere det, der sker. Men man må opbygge en hel teori, der består af bøger fulde af matematiske formler, som nærmere skal forklare de kendsgerninger, som man konstaterer gennem sine apparater. I den tilfælde med vand, der bliver til is, der formoder jeg, at det måtte blive en teori eller en hypotese, der angik molekylernes indbyrdes struktur og forbindelse. I det man i en teori over disse molekylers forbindelse kunne finde frem til en mulig forklaring på den fænomen, denne dele af vand bliver til is, eller måske skal man helt ned til atomerne, det ved jeg ikke noget om. Det er også ligegyldigt i den her forbindelse. Men det der er afgørende, det er, at man opdager, at de enkelte fænomener i den fysiske verden må forbindes med en forklaringsmodel. Med en forklaringsmodel, som også kan kaldes for en hypotese eller en teori, der kan nærmere kan forklare, hvorfor disse fænomener de hænger sammen. Se, det jeg gerne vil prøve i dag så, og det er et eksperiment,
Og de må tilgive mig, hvis det ikke bliver helt flydende, og hvis det ikke bliver helt formfuldt, fordi jeg har ikke haft så meget tid til at forberede det. Men jeg vil gerne prøve på at vise dem, hvorledes man på grundlag af en rent videnskabelig fremgangsmåde gennem hypotesedannelse og skabelsen af forklaringsmodeller, hvordan man på denne videnskabelige måde kan fremstille Martinus' analyser af det levende væsens struktur på videnskabelig vis. Og derved vise, at det er med god grund, at Martinus kalder sit verdensbillede for videnskab. Det emne, som er i centrum i denne uge, som vi har arbejdet særligt med, er jo reinkarnation. Og derfor skal vi have det emne med ind i modellen, og det vil vi se, at det kommer det også i allerhøjeste grad. Og lad os starte der. Lad os starte med de kendsgerninger, som Jan Stevenson har erfaret gennem sit arbejde med disse tusind børn, som har vist sig at have erindringer fra en tidligere fysisk inkarnation. Der står vi altså overfor en kendsgerning, et sådan barn, som fortæller om nogle oplevelser, det har haft en tidligere inkarnation forud for denne fysiske organismes tilsynekomst. Det fortæller, at det har været en anden person, der har levet på et tidligere tidspunkt. Og så er spørgsmålet, hvordan kan vi forbinde disse to adskilte fænomener, barnets udtalelser og så denne person, som tidligere har levet. Ja, der har vi brug for en eller anden skabe, en eller anden hypotese om en forbindelse mellem disse to fænomener. Og der kan vi så rent hypotetisk antage Martinus udtalelse om, at individet foruden sin fysiske organisme har en overfysisk organisme. At individet har en overfysisk organisme bestående af stråleformige materier. Nu står vi altså med en sådan hypotese, men den bygger endnu ikke på så forfærdelig meget rent empirisk, rent erfaringsmæssigt. Men så oplever vi for eksempel, at en forsker som Kirkian, som vi allerede har nævnt, beretter om, at han på basis af sin særlige fotograferingsteknik har erfaret, at der virkelig bagved individets fysiske organisme og på øvrigt bagved alle biologiske organismer eksisterer et biologisk plasmalegeme. Og dette plasmalegeme er primært i forhold til det fysiske legeme. Det vil sige, at både denne individ og naturligvis også denne individ er i besiddelse af et sådan legeme. Og her har vi så straks en yderligere bekræftelse på, at det virkelig er rigtigt, at vi har en sådan overfysisk organisme, som Martinus har hævdet i sit verdensbillede. Det er så at sige den første delhypotese i den samlede struktur, det er, at det levende væsen er i besiddelse af en overfysisk organisme. Og denne første delhypotese, den har altså også fået en delvis bekræftelse. Men vi har ikke fået bekræftet, at der er forbindelse imellem denne individs overfysiske organisme og barnets tilsvarende overfysiske organisme. Der er altså stadigvæk
en åbning her, som vi ikke har fået forklaret på. Men vi kan sige, at vi på grundlag af kirkeans effekten, ligesom er nået et skridt på vejen. Det er en del af dette kompleks, som er blevet bekræftet. Den anden delhypotese, som jeg vil fremhæve, det er en hypotese, der går ud på, at vores talenter og evner udkrystalliseres i et særligt område. Og denne hypotese, at vores evner og talenter udkrystalliseres i et særligt område, og jeg kan godt tegne det på det samme, tegne det område her ovenover. Og skriver talenter. Denne anden delhypotese, den er ikke grebet lige ud af den blå luft. Men den kan man hente grundlag for ved at antage naturfænomenerne i vores omgivelser, planteverdenen og dyreverdenen. Og der får vi ind til overmål præsenteret et princip i naturen, et kredsløbsprincip i naturen, for eksempel således her, at en plante blomstrer og sætter frugt, og disse frugter, det er organer for kerner, og disse kerner, de er selvstændige enheder, som er i stand til at eksistere uafhængigt af den plante, de kommer fra. Og disse kerner, de har spiringsmuligheder, det vil sige, de har evne til, de har en iboende kraft, som kan folde sig ud på en sådan måde, at der skabes en ny plante af samme art som den, hvorfra det oprindeligt kommer. Den kredsløb, og dermed det princip, at frugterne og kernerne ligesom udkrystalliserer sig i et særligt område uden for den moderorganisme, hvorfra de kommer. Dette princip, det ser vi altså overalt i naturen. Planteverdenen og dyreverdenen, også i vores egen natur, hvad det altså er kerner, som i planteriget, eller det er sæd og æg, som i dyreriget, så er princippet det samme. Vi har altså her et bredt grundlag for at hente en analogi i naturens verden og anvende det princip i vores hypotesedannelse om vores egen højere åndelige struktur. Og det er altså den hypotese, at vores talenter og evner, de eksisterer i et særskilt område inden for vores personlige struktur, som er uafhængig af vores overfysiske legeme og også uafhængig af vores fysiske legeme og eventuelt den overfysiske organismes opløsning på samme måde som disse talenter eller disse kerner kan overleve den plante, hvorfra de kom. Der er virkelig en dybere forbindelse imellem kernerne, som vi finder i planteriget, og så det begreb, Martinus kalder talenter. Han kalder dem jo netop også for talentkerner. Udtrykket i kernen, det er jo hentet fra planteriget. Og princippet er det samme, i det vi ser, at en kerne i sig gennem en række livsprocesser har opsummeret nogle kræfter og energier, som kan ligge gennem til et passende tidspunkt, og derpå kan folde sig ud i skabelse. På samme måde, de samme egenskaber har vi vores talenter. Det er også en slags kraftcentre, som vi opbygger igennem en række livsprocesser, og som så kan folde sig ud i en lang række funktioner, evner og færdigheder osv., efterhånden som vi får brug for at udfolde.
dermed kommer vi til den tredje livshypotese, og den handler netop om talenternes egenskaber. Og den livshypotese, den siger, at talenter, de vokser og udvikler sig med øvelse og brug. Og den del af hypotesen, den har vi også et rigeligt grundlag for i vores daglige tilværelse. Hele vores skolesystem, hele vores undervisningssystem, det er en lang bekræftelse på, at denne hypotese er rigtig. At når man øver sig inden for et bestemt område, så kan man ikke undgå at blive dygtigere og dygtigere til at beskæftige sig med det. Det er lige fra grundskolen, det gør sig gældende, og helt op til de højeste læreanstalter. Og alt er det sådan, at hvis man bliver ved med at beskæftige sig med et område, så bliver man dygtigere og dygtigere til det, og får bedre og bedre evner til at beskæftige sig med disse områder. Den fjerde delhypotese, den går ud på, at de talenter og evner, som et menneske erhverver gennem øvelse, de er personlige. Det er en personlig ejendom, som ikke kan overføres til noget andet individ. Og at disse talenter kun kan opstå på eget initiativ. Altså det vil sige, fordi man selv har lyst til at få den pågældende evne. Og denne fjerde delhypotese mener jeg også, at vi har mange bekræftelser på i det daglige, og også i undervisningssystemet. For vi ved jo, at selv den dygtigste lærer, han kan ikke forære sin talent til sine elever. Han kan ikke lære sine elever matematik, hvis ikke de selv har nogen anlæg i forvejen for matematik, og hvis de ikke har lyst til at lære matematik. Dette med initiativet, det viser sig at være overordentligt betydningsfuldt. Det er også derfor, at man i moderne psykologi og indlæringspsykologi, der taler man så meget om motivation. Motivationsfaktoren, den skal være i orden. Og hvad betyder det? Det betyder, at dem, der skal lære et bestemt stof, de skal have lyst til det. Deres motivation skal være 100%. Hvis ikke de er indstillet på at lære det og ønsker at lære det, så præller vi af som vand på en gås, og så har det slet ikke nogen betydning. Og vi, der er lærere, men vel også andre, i hvert fald dem, der har børn, ved udmærket, kender udmærket den situation, at stå og prædike over for nogen, som man synes skal lære det eller hin, men det interesserer dem et døjt, og man kan lige så godt spare sin ord praktisk talt, fordi det har ikke nogen betydning. Man er altså nødt til at kræve for et talents opståen som en betingelse, som en generel betingelse, at man skal have lyst til at beskæftige sig med det pågældende. Men så er den pågældende evne også til gengæld, når den har udviklet sig personlig ejendom. Og det er i virkeligheden en af de største værdier, et menneske overhovedet kan erhverve, det er sine egne evner, de evner, det har slidt og slæbt for at få. Men disse evner, de kan altså ikke overføres til andre. Selv den dygtigste professor, han kan ikke overføre sine matematiske evner og sine sproglige evner til sine elever. Han kan give dem en hjælpende hånd og sige, du skulle til at læse på den måde, du skulle til at bruge den studieteknik osv., du skulle læse de bøger osv. Han kan hjælpe på den måde, men eleven må selv gøre det strenge arbejde. Nu møder vi jo imidlertid det princip, at det viser sig, at mennesker har medfødte dispositioner, Vi er ikke alle sammen lige dygtige til alting. Nogle viser sig at have flere sproglige evner end andre har, nogle har matematiske evner, nogle har større psykologiske evner end andre osv. Nogle er i det hele taget meget bedre begavet end andre, nogle er håndsvage, nogle er
højt begavet, og det viser sig efterhånden, som du vokser op, og så videre. Og spørgsmålet er så, hvordan kan man forklare den omstændighed, at mennesker således viser sig allerede fra fødslen at være udstyret med forskellige evner, forskellige dispositioner? Ja, der ved vi jo, at man i almindelighed fra videnskabelig side opererer med en arvebiologisk teori. Og denne arvebiologiske teori, den går ud på, at barnet har arvet sine evner og anlæg og dispositioner fra sine forældre. Og det bygger man jo på den lighed, der ofte er imellem forældre, men ikke altid, men forældres evner og børns evner, eller børns evner og deres bedsteforældres evner. Og man bygger den videre på den teoridannelse, hypotesedannelse, som videnskabsmændene har omkring de arvebiologiske forhold, gener og kromosomer osv. Det vil sige, at der står vi så i virkeligheden over for en hypotese, der er en konkurrent til reinkarnationsprincippet. Og så er det, man må undersøge, hvilken teori er bedst, hvilken teori kan bedst forklare de kendsgerninger, vi står overfor. Og i den tilfælde er der slet ingen tvivl om, at reinkarnationsprincippet giver den bedste forklaring, fordi den bringer større sammenhæng mellem de øvrige kendsgerninger, vi er i besiddelse af. Den arvebiologiske teori, den går nemlig på tværs af de ting, som jeg netop har understreget. Nemlig dette, vi ved fra det daglige, at vi ikke er i stand til at overtage andre menneskers evner og talenter. Det ved vi fra det daglige. Det har vi fuld dækning for. Ingen kendsgerning kan næsten være fastere. Men hvis vi antager den arvebiologiske teori på trods heraf, så har vi fået en teori, der indfører et helt nyt princip. Det modsatte princip. Nemlig, at man i dette tilfælde, når det drejer sig om at komme ind, at når det drejer sig om formering og mennesker, der bliver født, at i dette tilfælde, der kan menneskebørn overtage andre individers evner og anlæg, overtage forældrenes dispositioner. Og det er altså et princip, der strider med den almindelige og generelt erfarede kendsgerning fra det daglige liv. Og man skal tænke sig mange gange om, før man antager en teori, der bygger på andre principper, end dem, man i forvejen har god grund til at antage, er fundamentale og almen gyldige. Reinkarnationsprincippet derimod, det skaber ikke dette brud. Gennem reinkarnationsprincippet derimod, der understøttes denne daglige erfaring, at man selv må skabe sine talenter, og at de ikke kan overføres til et andet individ. Fordi reinkarnationen forklarer, at de evner, der viser sig hos et barn, at komme til udfoldelse hos et barn, under dets opvækst, det er ikke forældrenes overtagede evner, men det er dets egne talenter, som det har taget med sig fra en overfysisk tilværelse, og som kan føres tilbage til en tidligere fysisk inkarnation, hvor vedkommende selv har slidt for at skabe disse evner, og hvor det selv har taget initiativet, selv har haft lyst til at udvikle disse evner. Vi ser altså, at med reinkarnationsprincippet i forbindelse med disse hypoteser og talentkernerne, der får vi et sammenhængende logisk billede, hvor kun ganske få principper, dem jeg har fremhævet, forklarer en lang række
fænomener og fjerner det urimelige forhold og det uretfærdighedsprincip, det må man jo sige, det er i højeste grad utilfredsstillende uretfærdighedsprincip, at nogle menneskebørn helt gratis skulle få en række strålende evner, fordi de tilfældigvis er født hos højrebegavet eller rigtig gode evner, eller måske ligefrem som syge eller invalide mennesker, tilsvarende rent tilfældigt, fordi deres forældre nu ikke havde bedre arv at give dem. Vi skal nu fortsætte med at tale lidt om talenterne, om talenternes egenskaber. Og den femte delhypotese går ud på, at talenter udfolder sig rytmisk eller periodisk. Det har vi også erfaring for i det daglige. Hvis vi bliver interesseret i et eller andet, lad os sige, der er en bog, vi meget gerne vil læse, så sætter vi os til at læse den, måske en times tid eller to. Så lægger vi bogen til side. Det er ikke, behøver ikke at være, fordi der er noget andet, vi skal lære, eller noget andet, vi skal lave. Men det kan bare være, fordi at nu synes vi, at vi har fået nok ud af det trætte at læse. Nu vil vi gerne fordøje det lidt, og vi kan være fuldt fast besluttet på at fortsætte læsningen i morgen eller i overmorgen. Således er det jo med vores talenter. De har ligesom en aktiv periode, der følger med dem, efter der følges af en passiv periode. Sådan gælder det alle vores interesser. Nogle interesser, de kan have hyppige perioder. Vi kan være så interesseret i en ting, at vi måske kaster os over det hver aften. Det kan også være, at interessen er noget mere behersket end en aften om ugen, eller måske bare en aften om måneden. Men under alle omstændigheder, så ser vi denne periodiske udfoldelse af talenterne, at aktive og inaktive perioder afløser hinanden. Under alle omstændigheder, så skal vi skal også fremhæve dette, at talenter har en tilbøjelighed til, så at sige, at vende tilbage på et senere tidspunkt og aktivere vedkommens lyst til at beskæftige sig med det pågældende område, som talentet vedrører. Og denne princip, det forholder vi nu også ind i modellen, og lader det være en medvirkende forklaringsmodel til at forklare, at man inkarnerer på ny. Fordi hvis talenterne har den iboende egenskab, at de ikke blot kan ligge stille og inaktive, men på et tidspunkt på ny kræver at blive aktive og udfolde sig, så vil det jo sige, at vedkommende, der befinder sig i den åndelige verden, men har talenter, som er skabt og hjemmehørende i den fysiske verden, på et tidspunkt på ny vil føle en trang til at udfolde disse talenter og bruge dem. Og det må naturligvis være en brug der, hvor de hører hjemme, nemlig i en fysisk verden. Og det svarer ganske til Martinus' forklaring, at vedkommende i den åndelige verden på et tidspunkt på ny vil føle trang til at blive født og udfolde sine evner og talenter på det fysiske plan og komme til at opleve en lang række ting her i den fysiske verden. Den talentkerneprincip, det kan imidlertid et højere forklaringsgrundlag. Det kan yderligere forklares med et højere princip. Det princip, Martinus kalder for sult- og mættelsesprincippet. Sult- og mættelsesprincippet. Det princip, det kender vi jo almindeligvis fra vores mave, altså fra vores fordøjelse. At være mæt er med maven fuld, og at være sulten, ja, det er den tilstand, vi er i, når maven den er tom.
Men Martinus udvider den greb til at være et overordentligt generelt begreb, som kan anvendes i mange, mange situationer, og i virkelighed er et princip, der står bagved og er iboende i talentkerneprincippet. Når man har lyst til at beskæftige sig med et eller andet område, så er det jo ensbetydende med, at man har en sult over for dette område. Det er sultens princip. På den anden side, når man holder op med at beskæftige sig med området, så er det mættelsens princip. Og så tager man afstand, en midlertidig afstand fra den beskæftigelse, og oplever så, at man har en ny sult, det vil sige, at der er opstået en ny interesse for at beskæftige sig med andre, med andre ting. Denne sult- og mættelsesprincip, det gælder alle vores organområder, og det gælder også hele vores organisme, lige så vel som det gælder vores interesser, som jeg lige nævnte med vores evner og talenter. For hele organismens vedkommende, der ser vi jo, at når vi om aftenen bliver træt, efter at have fungeret en hel dag med sanser og lemmer og hjerne og det hele, ja, det at blive træt, det er på en måde også en mættelse. Det er hele organismen under et, der er blevet mæt af alt det, som den fysiske verden og organismen den kan give. Og hvis man er så sund og rask og sover godt, så betyder det, at man næste morgen oplever en tilsvarende sult, efter at vågne op og opleve og fungere med alt det, som man nu kan arbejde med her i den fysiske verden. Den sult- og mættelsesprincip, det er altså overordentligt generelt, og det ligger i selve talentkernefunktionen, og dermed bliver det også et princip, der medvirker til at forklare reinkarnationen. Vi kender jo dette, at mennesker kan fortælle, når de er gamle og udslidte, at de er mætte af dage. Og der har vi netop udtrykket mætte, altså der er tale om en mættelse af en fysisk form for tilværelse. Og Martinus fortæller, at en tilsvarende mættelse kan finde sted i åndelige verdener, umiddelbart før en ny inkarnation. Det drejer sig jo om mennesker, der ikke er færdigudviklet, og derfor ikke har færdigudviklet sine evner til at bibeholde en tilfredsstillende oplevelsesform i de åndelige verdener. Og på grund af denne uudviklede evnetilstand, og på grund af de talenter, de har fra en fysisk tilværelse, som måske endnu er under udvikling fra den fysiske verden, disse på grund heraf, der føler vedkommende på ny en sult, efter at opleve en fysisk tilværelse. Både sult og mættelsen kan i midlertid betragtes som udløbere af endnu et højere princip. Både sult og mættelse er nemlig udtryk for begær. Begær, det vil sige en tiltrækning af livets oplevelse. At sult er udtryk for begær, det kan man umiddelbart anerkende. Men at mættelse også er udtryk for begær, det er måske lidt vanskeligere at indse. Men det kan forstås på den måde, at når man er mæt af noget, ja, så begærer man jo at blive fri fra det pågældende. Og samtidig opstår der jo nu ny sult efter at opleve noget nyt. Det betyder, at mennesket eller det levende væsen altid befinder sig i en begærtilstand. Der eksisterer i individet en evigt fungerende begærstilstand eller tiltrækningstilstand over for livets oplevelse. Og det er denne begærstilstand, der kommer til udtryk i denne rytmiske og periodiske udfoldelse af sult og mættelse, og som gennemstrømmer talentkernernes funktion.
Denne permanent eksisterende begær i det levende væsen efter livets oplevelse, kalder Martinus for urbegær. Og denne urbegær, det føjer vi lige til som en yderligere hypotetisk faktor i det levende væsens struktur. Et begær er udtryk for en tiltrækning. Og det der tiltrækkes, det er jo helt klart de forskellige former for oplevelse. Men hvad er det, der tiltrækker? Hvad er det, der er grundlaget i den sætning? Hvad er det, der er subjektet? Hvem eller hvad tiltrækker livets oplevelse? Ja, i den måde, jeg formulerer det på, der fornemmer vi ganske tydeligt, at vi har brug for endnu en faktor. Dette billede her, denne hypotese eller teoretiske fremstilling, er ikke fuldstændig eller fuldkommen, uden at vi medtager som hypotetisk faktor noget, der er i stand til at tiltrække disse oplevelser og dermed udfolde denne urbegær. Og som de sikkert alle sammen sidder og er klar over, så er denne faktor det, Martinus kalder for jeget. Om jeget fortæller Martinus, at jeget eksisterer hidtidens tid og rum, at det er noget helt andet end alt det, der kan opleves. Alt det, der kan opleves, det er form for bevægelser, som Mogens Møller også var inde på sit foredrag i går. Det er alt sammen former for bevægelser eller vibrationer. Jeg derimod, det er ikke bevægelse. Det er derimod det modsatte af bevægelse. Det er stilstand. Det er ubevægelig stilhed. Og kun i kraft af at være ubevægelig stilhed, er jeg i stand til at have den myndighed over bevægelserne, der bevirker, at det kan sætte bevægelserne i gang og kan administrere disse bevægelser. Vi ved jo udmærket, at for at kunne bevæge noget, så må man have et fast udgangspunkt. Det kender vi i praksis. Lad os sige, at man er ved at skubbe et eller andet op af en skråning. Så må man have noget fast at stå på, eventuelt en sten. Men hvis stenen den skrider, så ved vi, så løber det hele fra os, og så kan vi ikke bevæge det, som vi skulle skubbe op af. Der var en filosof i oldtiden, der udtrykte det meget filosofisk ved at sige, giv mig et sted at stå, og jeg skal bevæge jorden. Og det er i et enkelt udtryk selve dette princip. Man må have et fast punkt for at kunne skabe bevægelse. Og det må vi også have inden for vores struktur. Og dette faste punkt, det er netop jeget, det er det højeste element, det inderste princip i vores struktur. Det jeg er som sagt ubevægelig stilhed, og det er ubegrænset i forhold til det, vi kalder tid. Det vil sige, det er et med evigheden, og det er ubegrænset i forhold til det, vi kalder rum, det vil sige, det er et med evigheden. Så hvis jeg nu skulle have haft tid til det, så skulle jeg have fortsat med at begrunde, hvorfor jeg netop må have disse tre egenskaber, jeg her har nævnt. Hvorfor det må have disse egenskaber, for at kunne forklare nogle fænomener, som vi alle må anerkende i det daglige. Først og fremmest de to fænomener, at vi er i stand til at opleve, og vi er i stand til at skabe. Men det er der ikke tid til nu. Fordi der er interesseret, kan jeg sige, at jeg har skrevet en del om det i de sidste numre af Kosmos. Her må jeg altså forholde dem det. Og blot lige nævne, at vi burde være med i en sådan hypotetisk, teoretisk fremstilling af Martinus' analyser.
Og det er altså sådan en fremstilling, jeg har prøvet på at lave. Fremstilling Martinus' analyser af den levende væsens struktur, rent hypotetisk, i det jeg for hver hypotetiske faktor eller hypotetisk princip påviser, at det er et generelt princip, som vi kender andre steder fra, og at det har en meget vid forklaringsmulighed med hensyn til det levende væsens udtryksformer. Og det kunne jeg måske vise på følgende måde. For det første kan denne model, den kan forklare vores vekslen imellem oplevelse og handling. Denne kasse her, den kan repræsentere en oplevelse gennem vores sanser. Denne oplevelse, den starter i sanserne, men den bliver første oplevelse, når den møder stilhed. Hjert. Der bliver bevægelsen vendt, siger Martinus, fra at være indtryk, bliver til udtryk, omsættes til handling. Men hvis den pågældende oplevelse er noget, der gentager sig og drejer sig om det samme emne, så vil den uværlig være talentkærne skabende, og så vil den bevirke, at produktet, det vil sige handlingerne, vil udfolde sig som en serie færdigheder, altså en dygtighed på det pågældende område. Men vi kan også betragte disse to kasser som den ene dag og den næste dag. Lad os sige, at det er dags fysiske oplevelser. Disse oplevelser passerer alle gennem vores overfysiske lemmer, vibrationer og gennem vores højere struktur. De oplever naturligvis som successivt, som indløber. Og når vi så lægger os og sover om natten, hvad så? Ja, så eksisterer vi jo. Følgende dag, ja, så fortsætter vi i det arbejde, eller de interesser, eller de gøremål, som vi har haft den foregående dag. Og så kan jeg jo som sagt også forklare selve reinkarnationsprincippet, i det dette udgør det ene liv, og dette udgør det andet liv, og sammenhængen mellem disse to liv, kontinuiteten imellem dem, kan så netop, som jeg har været inde på, forklares igennem disse principper. Først og fremmest eksistensen af et overfysisk læme, og dermed eksistensen og lovmæssighederne for talent, kernerne og også supervægelsesprincippet. Og i morgen formiddag skal vi høre Mogens Møller holde foredrag om et endnu større kredsløb, nemlig spiralkredsløbet. Og der vil I se, at spiralkredsløbet også kan bygge på den samme simple model. Til den fremstilling, mener jeg, er på bedste måde efter, altså i princippet, jeg tør ikke stå ind på detaljerne, fordi så skulle der meget mere forberedt tid til. Jeg håber blot, at I forstår intentionerne igennem den fremstilling. Og den fremstillingsmåde, den ville formodentlig være efter videnskabens hjerte. Fordi det vi ser er, at der fremstår en model, der bygger på ganske få principper. Og disse få principper kan forklare uhyre meget. Og det er videnskabsideal. Det er det, man overalt sigter på. At have så få principper og love som muligt, der kan forklare så mange ting som muligt. Og man kan nok sige, at denne model kan forklare mange ting, når den kan
yde forklaring lige fra en enkelt dagligdags oplevelse over reinkarnation og helt op til spiralkrigslykkes. Men så må man også gå ind på videnskabens betingelser, og det er ærlighed. Det er den ærlighed, der kommer frem derved, at man er parat til at kassere den hypotese, man har lavet, hvis der skulle vise sig nogle kendsgerninger, som ikke passer med det billede. Så må man nemlig lave en ny model. Og det er klart, disse betingelser må hvert ærligt menneske gå ind på. Og så længe vi kun har vores intelligens og ikke har ret meget intuition at bygge på, så må vi gå ind på de vilkår. Efterhånden som vi får intuition, og på samme måde som Martinus, helt ubetvivleligt kan erkende sammenhængen naturen og vores egen struktur, så er det noget andet. Men så længe vi befinder på det intelligensmæssige niveau, der mener jeg, at det højeste ideal, det må være, at vi ærligt, efter bedste vidne, efter vores nuværende erfaringer, opbygger modeller og teorier, der på så enkel måde som muligt kan forklare de for øjeblikket eksisterende kendsgerninger. Vores overfysiske læme er jo efter Martinus opfattelse ikke blot et enkelt læme, men det står i virkeligheden af seks forskellige læmer. Det skal jeg ikke komme nærmere ind på nu. Det er blot for fuldstændighedens skyld, at jeg lige nævner det. Og de så jo Dan Mogens Møller i går ved et af Martinus' symboler, som jeg ikke vil tage frem nu her igen, for ikke at tage for meget tid, men de husker de seks forskellige grundenergier, svarende til seks forskellige overfysiske læger. Dette område derimod, som jeg fremhævede, var ligesom et selvstændigt område inden for vores struktur, er det, Martinus kalder for vores overbevidsthed. Og det er altså der, hvor vores talenter eksisterer, dels talenterne, der skaber de seks overfysiske læger, men også alle de mange, mange, mange andre talenter for alle de færdigheder, vi har udviklet. Og egentlig så har vi altså hjertet heroppe, og vores fysiske organisme er udtrykt med disse to kasser her i det underliggende område. Ja, så tror jeg ikke, at jeg har mere på det.